Hej og velkommen til denne video, hvor jeg skal prøve at vise lidt omkring, hvordan NetLogo fungerer, og hvordan vi kan bruge NetLogo i samfundsfagsundervisning. Det første jeg skal gøre, det er, at jeg skal hente NetLogo, og NetLogo er et gratis program. Så jeg går bare ind på min browser, åbner min browser og søger på Google, og så kommer NetLogo homepage, og så skal jeg så downloade det herinde. Så klikker jeg på download, og så kommer der den her, hvor jeg kan skrive, jamen hvad er mit navn? Mit navn det er Christian, og jeg er fra Silkeborg Gymnasium, og jeg har en e-mail her, den kan jeg også lige skrive, og så downloader jeg ellers. Og så kan jeg så vælge, om jeg vil have en udgave til Mac, eller en udgave til Windows, og jeg vælger en af de her Windows versioner. Nu har jeg så downloadet den, så jeg behøver ikke gøre det igen. Men det jeg så skal gøre, når jeg har downloadet og installeret programmet, det er, at jeg skal have den fil, som vi skal arbejde med. Vi skal arbejde med en fil, som har at gøre med det økonomiske kredsløb. Og der skal jeg så ind i First Class og finde den datafil, som ligger der. Og den ligger på en konference. Nu har jeg lige sendt den til mig selv her, men ikke finde den på konferencen. Og den ligger lige her. Economic Circuit hedder den, økonomisk kredsløb. Og så klikker jeg bare på den, og så kan I se, så starter NetLogo, så fordi jeg har installeret det på min computer. Og der går lige lidt tid, fordi det her det er ikke lige verdens hurtigste maskine, så den skal lige tænkes om. Se, den loader det. Den henter det lige. Yes. Og så har jeg så NetLogo åbnet. Og lige nu ser den jo så lidt kedelig ud, fordi der er ikke rigtig noget, der er klar. Så jeg skal lige trykke på Setup, og så kan I så se, så får jeg så det økonomiske kredsløb, eller i hvert fald noget af det. Vi har staten heroppe, vi har virksomheden herovre, ikke, fabrikkerne, og så har vi husholdningerne, der på de små huse. Og hvis jeg så trykker Go, jamen så sker der sådan faktisk noget, ikke? Nu er der så ikke ret meget aktivitet i det økonomiske kredsløb her, ikke? Men det er jo så det, I skal prøve at lege med. Tak for jeres opmærksomhed.